Nå hej, Bo Gustafsson her, Dr. Bo Gustafsson. Også kendt som deltager i reality-programmet Vild med Knæ. I dag vil jeg gerne fortælle lidt om de 3 musketerer, arbejdsbordet, skærmen og den kære mus. Som alle 3 kan være trofaste makkere gennem et langt arbejdsliv. Når de sidder ved deres skrivebord, er retningslinjerne at deres skuldre ikke er for anspændte eller sidder for langt nede. Deres arm skal knap kunne nå skærmen, så deres fingerspidser næsten rører skærmen. Desuden skal deres arm ramme den øverste del af skærmen, da øjenmusklerne slapper bedst af, når de kigger 20 grader nedad. Deres placering giver underarmstøtte, når de bruger tastaturet. Tastaturet skal derfor skubbes lidt ind. Jamen skidtet fungerer jo ikke. Det er anbefalelsesværdigt at placere musen foran dem, da det sparer skulderen for en udad rotation. Det kan også anbefales at anskaffe dem en futuristisk rollermouse. Det var det for denne gang. Det. Stå op. Dr. Bo Gustafsson takker af.